Det uopnåelige af Jacques von Staffeldt. Orme skjelve, uforsagt føle du, o sjæl, din magt, og ved medfødt vinge herligt stige. Ind er jord og himmel skøn, ind omfavner kærligt dig din lige. Tvivlen ej erobrød håbets rige, sorgis udsigt og opoffringsløn. Vil du nyde, op og nyd, med hver atro blev en fryd. Vil du, lige en gud, usmittet skride hen blandt alle glæders kor, i kun fremtid virke, fortid vide, og fra efterslægten kransens lide, der beslut, til drømmen alt er stor. Mellem jord og himmel her alt mit eje længsel er. Ville skæbnens almagt mig forlene, kraft med ynde, pligt med lyst, jordisk ringhed med det himmelrene, ideal med udtryk at forene i et død igennemåndet bryst. Kunne jeg i form og klang tolke denne ædle trang, skabe lighed med det ubekendte, som de bedre sværmeri higede til i minde eller vente, det for hvilket kunstens alter brændte og selv andagt blændet stirrede i. Alt igen er dybe fald, herligt, ja, sig rejse skal. Lyset er naturens savn og minde, duggen længselsgråden er. Ak, men verdens aldre glemte svinde, oceaner ned fra fjelle rinde, tidens vor dog stedse er kun nær.